Eller hvad fuck mener han egentlig med, at den ikke tager fat med det samme? Tager fat med det samme? Han skal jo sige et eller andet. Så drengene, så er det kraftedeme endelig blevet godt vejr igen. Så er det jo bare med at filme noget video, mens man kan. Og i mellemtiden har jeg fået GG på. Og multi står bare for Hansen. Og så 6 grams ruller. Det er så op til 82. Så det er jo bare fjong. Og så har jeg mig også i flyclutch liggende derhjemme. Og nogle lidt strammere og trim. Og tryk har jeg også liggende. Så dem skal jeg bare have smidt i. Og så ja, på et eller andet tidspunkt, når den her originale standard 50 kubik cylinder ikke kan klare mere, så ja, så tror jeg køber noget 70 kubik eller et eller andet åndssvagt. Lige nu er vi på vej hen til Axel, fordi at, ja, jeg ved ikke om han har fået sat sit stempel lige nu, ellers så han er i hvert fald godt i gang med det, fordi det var, hans stempel var gået igen, her for anden gang. Så ja, og så senere, så kommer Martin med. Altså ham på den røde Hot også. Ja, og så måske kommer der en anden en, det ved jeg sgu ikke lige. Men for en gang skyld er det da godt vejr. I dag lytter jeg ikke til det. I nat lytter jeg ikke til det. I dag lytter jeg ikke til det. Nej, nej. I nat lytter jeg ikke til det. Jeg har ikke lige lært det der med at dreje sig skarpt endnu. Men det kommer vel forhåbentlig på et tidspunkt. Fuck satan i helvede, det er da alligevel koldt at køre. Du skal bestille Don jo. Han skal. Fuck, har du toast eller? Hvad fanden foregår der? Hvad fuck sker der? Så det kunne være frød i går. Vi tog bare sådan nogle klamme skumfiduser. Det er fucking frød. Nyt hus, fuck op min konto. Ung pige klar på min gonzo. Jeg ved jeg knuste dit hjerte. Jeg prøver at lade dig være det sværeste. Ikke bland følelser med Hennessy, for det fucker mit tempo og energi. Bare lad pigerne snakke, vi ikke hemmelige. For Sofia hun sagde det til Emily. Ja, alle de vil have min plads. Please, ikke nogen billeder, det stress, yeah. Min ex hun vil have mig med hjem, men det er dig jeg kunne tænke mig. Jeg har tænkt mig drik en smule mindre, brug nogle flere penge, yeah. Og send et billede af min pik, når min ex hun skriver til mig, yeah, yeah. Til mig, yeah, yeah. Til mig, yeah, yeah. Og send et billede af min pik, når min ex hun skriver. Ring, ring til mit nye nummer. Hun har fået et show, det er mit nye nummer. Og jeg har hørt, hun har tænkt sig at gøre alt for at knuse mig. For jeg er
Tobi, men alle mine drenge ved jeg Olli, yeah. Og vi får hovedstaden af, så klubben den er varm torsdag, yeah. Okay. Hvorfor du så iskold? Der er ikke noget at frygte, det er mit hold, ja. Og min ex, hun vil have mig med hjem, men det er dig, jeg kunne tænke mig. Jeg har tænkt mig, drik en smule mindre, brug nogle flere penge, ja. Og send et billede af min pik, når min ex, hun skriver til mig, yeah, yeah. Til mig, yeah, yeah. Til mig, yeah, yeah. Og send et billede af min pik, når min ex, hun skriver til mig, yeah, yeah. Til mig, yeah, yeah. Til mig, yeah, yeah. Og send et billede af min pik, når min ex, hun skriver til mig. Blå himmel, ja, 100 på, vi klarer det for jer. Holder min hoved højt, holder min kort til, yeah. Limousine, puster øjnene, når du skinner som blå planet, skinner som diamant, yeah. Du har fået mig ud på mission, for jeg ser noget i dig, som jeg ikke ser i nogen. Os to, drinks med passion, tager mig til hovedet, mens jeg blænder af solen, yeah. Kører ud af indre by, frisk klippet tøjet, helt splinter nyt, yeah. Sikkert syn, vi som et lyn, vind i året, når vi kører ud mod Bellevue. Den her drink smager lidt af en til. Det kunne være rart, hvis du blev lidt. Skal ikke noget senere blive her til netop besene. Har dig ved min side, vi kunne dele det her for evigt. 3-retters menuer, ind og ud af byer. Klasser fyldt med enzymer, længe siden jeg har set dyner. Jeg ser så mange ting, at jeg føler jeg så syner. Lov at holde mig ned, hvis jeg nu flyver. Blå himmel, ja, 100 på, vi klarer det for jer. Holder mit hoved højt, holder min kort til, yeah. Limousine, puster øjnene, når du skinner som blå planet, skinner som diamant, yeah. Blå himmel, ja, 100 på, vi klarer det for jer. Holder mit hoved højt, holder min kort til, yeah. Limousine, puster øjnene, når du skinner som blå planet, skinner som diamant, yeah. Tag mig ind her, mens vi kører ud mod horisonten. Det er kun dig og mig, det er alt jeg skal bruge, ja, det kan jeg godt nøjes med. Briller på i strube, lys og røgen. Jeg kan se, du ved det i dine øjne. Håber ikke, du er bange for højde. Jeg tror, jeg kan mærke, at vi så flyv ud i rummet med mig, hvor du ikke kan bunde længere. Drik og tag en lunge med mig, ja. Timer af sekunder med dig, nætterne bliver kun længere. Vi er liv, når munden skinner, ja. Blå himmel, kunne ikke tænke på noget bedre. Kilometer tæller, mens vi kommer til dig. Jeg vil bare være lige her. Tror ikke, jeg kunne bede om noget mere. Nej. Når jeg farer, vil vise, du var. Det er ikke noget problem, og du med mig. 2 sekunder senere falder du i mine arme, og jeg, yeah. Holder mit hoved højt, holder min kort til, yeah. Blå himmel, ja, 100 på, vi klarer det for jer. Holder mit hoved højt, holder min kort til, yeah. Limousine, puster øjnene, når du skinner som blå planet, skinner som diamant, yeah. Blå himmel, ja, 100 på, vi klarer det for jer. Holder mit hoved højt, holder min kort til, yeah. Limousine, puster øjnene, når du skinner som blå planet, skinner som diamant, yeah. Blå himmel, ja, 100 på, vi klarer det for jer. Holder mit hoved højt, holder min kort til, yeah. Limousine, puster øjnene, når du skinner som blå planet, skinner som diamant, yeah.
Wafande. Bang dilli dilli dong ding dang. Hey. Fake news kan ikke skille os ad. Der kommer opture op og ned af min gade. Jeg råber stor skål til min hovedstad. Og jeg siger, pas nu på, jeg kan gøre dig glad. For det er på tide, der bliver gjort noget. Jamen at vi trænger til lidt opråb. Du ved det er min skæbne, ja. At nedbryde de vægge. Nu er det nok, lad os udbringe en skål. Nu er det nok, tid til vi presser lidt på. Wojo, om det tager tid, så ved du vi bliver ved. Kom med det en opsang, yeah. Ingen gider stå i tomgang, nej. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, det er min tilgang. Kom med det en opsang, yeah, yeah. Lad den bare gå på omgang, oh. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, så der afgang. Tag det roligt, du behøver ikke at spille en rolle. Lad mig tage dig med i Wafus optimistjold. Du er helt negativ, er du gået sukkerkold. Få lidt perspektiv, tag dig dog en flødebold. Du gemmer dig på skærmen, kom nu ud i verden. Finder ind til kernen, kærlighed kan mærkes. Så giv det videre, vi har brug for det. En fremmed han kan blive en ven. Nu er det nok, lad os udbringe en skål. Nu er det nok, tid til vi presser lidt på. Wojo, om det tager tid, så ved du vi bliver ved. Kom med det en opsang, yeah. Ingen gider stå i tomgang, nej. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, det er min tilgang. Kom med det en opsang, yeah, yeah. Lad den bare gå på omgang, oh. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, så der afgang. Kom med, løft op dit glas. Hvem gider have stress? Jeg vil bare have alle med. Kom med, jeg giver en omgang. Bare lyt til min opsang, oh. Jeg tager hele Danmark med. Kom med, det er en opsang, yeah. Ingen gider stå i tomgang, nej. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, det er min tilgang. Kom med, det er en opsang, yeah, yeah. Lad den bare gå på omgang, oh. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, så der afgang. Kom med, det er en opsang, yeah. Ingen gider stå i tomgang, nej. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, det er min tilgang. Kom med, det er en opsang, yeah, yeah. Lad den bare gå på omgang, oh. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, så der afgang. Kom med, det er en opsang, yeah. Ingen gider stå i tomgang, nej. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, det er min tilgang. Kom med, det er en opsang, yeah, yeah. Lad den bare gå på omgang, oh. Bare glem hvad de andre tænker. Fuld frem, så der afgang. Ja, hvis den kunne lade være med at dryppe olie, så er den da. Ikke rigtig, ven. Sige, den kunne lade være med at dryppe olie. Ja, hvad så? Så er det da en meget fed knallert.